som helst. Det er vist hende. Kom indenfor. Hej Emma. Hej. Velkommen til opdag. Kom du med heroppe en gang. Det er Emma, der skal starte hos os, og Emma kommer ude fra Kirkegaardskolen, og hendes familie er flyttet herned til Skælskør. Så derfor så begynder Emma her i dag, og jeg har jo fortalt lidt om hende, og jeg håber, I tager rigtig godt imod hende. Emma, du skal sidde nede hos Gita, hun sidder lige dernede. Jeg vil så gå i gang med at fortælle jer om... Ja, Emma, det må du. Jeg skriver dagens lektier heroppe på tavlen, og så skriver I bare op og følger med, hvad det er, I skal lave. Det er lektiebogen. Så jeg tænkte, den nye elev der, mand. Jeg kan ikke holde endnu. Ej, hold kæft, hun er græt, mand. Hvad fanden med? Kelly. Ja. Ej, hun er græt. Men der kommer nogle kraft med. Tag en sådan, mand. Godt. Tak lige, mand. Hallo, hvad er din døre? Hallo, jeg henter bare en døre. Nej, men prøv blande ud her. Luk røven. Hvad fanden er det? Jeg henter en døre. Ja, mand. Hvor syg i hovedet. Kom her, din fede kælling, mand. Nu skal du kraftedeme med i toilettet. Du skal lukke dig. Ned med dig. Ja, kraftedeme med lærer, du gør. Kom her, skridt. Fede kælling, mand. Hvem har gjort det her? Jeg smadrer dem. Du skal ikke tage dig af det. Hvorfor var det egentlig, du skiftede skole? Fordi jeg blev mørk. Nå. Nederen. Men du skal nok få det godt her. Det er jeg sikker på. Kom her, mand. Nej, Jeg gider ikke se på dig mere. hvad laver I? Kom, du vil ikke komme ind i vores klasse. John! Væk til din gamle skole, mand. Ja, find en anden skole, mand. Jeg vil irritere dig. Hallo? Hvad er lige der? Det skal sgu stoppe med det samme. Væk. I må lige en tur på kontoret. Det er den vej der. Og som jeg forstår det på det hele, ud fra det, der er sagt der, så er det altså bare ikke i orden, at I mobber. Og det er I med på nu. Helt med. Det må overhovedet ikke foregå på skolen. Og I er klar over konsekvenserne. At i sidste ende, så kan man ikke være her, hvis det fortsætter. Er du helt med? Ja. Og det er du også? Ja. Så synes jeg, at vi er nået dertil, hvor I må give en undskyldning. Er I med på det? Ja. Er det okay med dig? Jamen, så lad mig se det. Undskyld det. Ej, tag lige om. Gita, jeg synes ikke, du snader mig. Det er ikke langt at komme fra Kirkegaardskolen. Bedre. Hun kommer bare lige. Du skal ikke blive nu! Eller nu gør jeg. Nej, jeg skal lige Bjarne. Det var Emil. Hallo, Lukas. Lukas, vil jeg bruge dig ikke det? Jeg kan altså rigtig godt lide den her. Hvad er det her for en skoleting? Signe. Du må godt stoppe det nu. Hallo Signe, hvad er det her for en skoleting? Nej.